Okay. Men hvor er Eske? Hov, det kan ikke. Hvor er Eske? Jeg tror, han er gået sin vej. Nej, Skal vi råbe på ham? Sige kuku. Eske! Hey, der var Eske! Der var du så. Hvor er Eske henne? Han har gemt sig. Er det på dit værelse, Eske? Kan du sige kuku? Kuku. Han er henne, Ja, jeg kan gøre det. Nej, hvor er han henne? Der var Eske. Hvor bliver han nu af? Jeg tror, han har gemt sig igen. Han en drillepind. Hvor er det? Hvor er Eske? Ja, hvor er Eske? Jeg kan ikke finde ham. Hvor er han? Kan han sige kuku? Der var Eske! Skal far gemme dig? Okay. Så. Hvor er far? Far blevet væk. Ja, det er sjovt, at det er Eske. For søren, nu bliver den henne. Nu er vi sammen med igen. Der var Eske, hej!